det bliver et nederlag her i første runde ved Denmark Open. Hvilke følelser har du lige nu? Ja, det var selvfølgelig ikke det jeg havde håbet på. Selvfølgelig var det en meget, meget, meget svær kamp at skulle spille mod Victor. Hvis jeg skulle have en chance, så skulle jeg spille mit allerbedste, og det gjorde jeg ikke. Jeg synes, ja, han ramte bagnen ret godt til at starte med, som gjorde, at jeg blev lidt usikker. Og han fik en masse tro på, at han sagtens skulle ligge og styre mig ned på baglen, uden at jeg kom med så meget farligt, så det synes jeg egentlig, det var det, der skete den. Ja, du har nævnt tidligere, at du gerne ville ind og vise det, du er god til, dine styrker. Ja. Følte du viste det? Jeg synes, der var nogle dueller. Få glemt, hvor jeg fik spillet noget, det spil jeg godt ville, men der var bare alt for mange udfald og for mange nemme fejl også. Og det kommer selvfølgelig af det stress, som Victor han ligger, som er ekstremt højt. Og svært at styre, når der også er nogle næver, der lige skal være styr på osv. Så det var, ja, jeg synes, der var få dueller, hvor jeg fik vist det, men det er selvfølgelig ærgerligt, at jeg ikke kunne gøre det mere. Du er debutant her ved Denmark Open. Trods nederlaget, hvordan var det så at spille derinde? Jamen, det var fedt. Det var mega fedt, selvom det var ret svært derinde mod Victor. Ja, jeg synes, der var god opbakning også, selvom det var en rimelig klar sejr til ham. Så ja, det var rigtig fedt. Tak skal du have.